At sejle fra Danmark til Middelhavet er en stor oplevelse. Er man fornuftigt forberedt, er turen let og kan gøres af alle sejlere. Der stilles ingen specielle krav til båden, udover at den ikke må stikke dybere end 1,80 meter, og selvfølgelig have en driftstabil motor. Største højde over vandet er 3,5 meter, og de mindste sluser i Nordfrankrig har en længde på 38,5 og en bredde på 5,5 meter. På kanalerne ses der således mange langtursbåde ned til en 25-27 fod med motorer, helt ned på en 7-9 heste. Den letteste rute til Middelhavet er at sejle ind ved Travemünde, gennem Tyskland, Holland, Belgien og til slut Frankrig, for at ende ved Rhôneflodens udmunding i nærheden af Marseille. En samlet tur af 16 kanaler og floder, ca. 2100 km og omkring 250 sluser. Overnatningsmulighederne er gode. Man kan, hvis det er det man ønsker, næsten altid overnatte i marinaer. Men ønsker man at spare på havnepengene, er der også masser af mulighed for at overnatte på p-pladser, mellem sluserne eller ved sluserne. Turen kan gøres på omkring en måned, men så skal der sejles hver dag fra morgen til aften, og man snyder sig selv for mange oplevelser. 2,5 til 3 måneder er mere passende. Så kan man både nå og nyde naturen og se de mange byer, man sejler forbi. Turen går igennem smukke naturområder, forbi gamle historiske byer og travle industrier. Flade hedeområder afløses af bakkede skovområder, landbrugsområder, og i Sydbelgien rejser bjergene sig. Kort sagt et varieret billede af Europa.